Med eBox-appen bliver din hverdag lidt lettere, og det er nemt at komme i gang. eBox-appen kan downloades til iPhone, Android og Windows Phone. Først skal du med din computer gå ind på eBox.dk. Her skal du lave din egen adgangskode, og derfra får du din aktiveringskode, som du skal bruge første gang du logger på din eBox fra din smartphone. På eBox.dk logger du på som privat bruger. Så indtaster du dit brugerid, din adgangskode og trykker på næste. Der indtaster du din nem nøgle, og logger på. Når du er ind i din e-boks, trykker du på Indstillinger, øverst i højre hjørne. Herefter lander du på Min profil, hvor du i menuen til venstre skal trykke på Mobiladgang. Og så trykker du på Aktiver mobiladgang. Herefter kommer du til siden, hvor du kan læse om vilkår og funktioner. Og så skal du acceptere vilkårene ved at sætte kryds ved at Jeg accepterer. Nu skal du selv vælge din adgangskode på mindst 6 tegn og gentage koden. Du bestemmer selv adgangskoden, og det er den kode, du fremover skal bruge sammen med dit CPR-nummer, når du logger på e-box fra din smartphone. Når du indtaster din selvvalgte adgangskode, har du aktiveret din mobiladgang. På bekræftelsessiden finder du den aktiveringskode, som du kun skal indtaste første gang på din smartphone for at aktivere appen. Husk, at koden kan bestå af både store og små bogstaver samt tal. Du skal bruge aktiveringskoden om dit, når du har hentet e-box-appen til din smartphone. Derfor lader du din computer stå åben, hvorefter du går på din smartphone. Når du har hentet E-Box-appen, åbner du appen. Når du har åbnet appen, indtaster du dit CPR-nummer, den adgangskode, du selv lige har lavet, og den aktiveringskode, som du fik lige før på eBox.dk. Aktiveringskoden skal du kun bruge første gang, du bruger appen, og husk, at den kan bestå af både store og små bogstaver samt tal. Og så er du klar til at gå i gang. Nu kan du modtage dokumenter fra f.eks. For dit elselskab, dit forsikringsselskab, din bank, e-feriekort, alle offentlige afsendere og mange flere. Du kan også uploade billeder af f.eks. dine værdigenstande, dit pas og kvitteringer, så har du alle vigtige ting samlet i din e-box. Når du med din smartphone logger ind på e-box-appen næste gang, skal du kun indtaste dit CPR-nummer og din selvvalgte adgangskode. Rigtig god fornøjelse!